we go! Det, det bliver fedt. Jeg tror, jeg skal lige indstille noget her. Prøv at se, jeg dør ikke. Slap af, mand. De kan ikke røre mig. Jeg skal bare lige have indstillet mine lydindstillinger i... Okay, sådan der. Hvad fanden sker der? Stop med at skubbe ud, mand! Jesus! Okay, så hvad... Så vi har bare en hel masse bønder, der bare løber rundt. Hold da kæft, mand. Okay, jeg facetankede lige de der testicles med mit ansigt. Kæft, vi er mange, mand. Der er været mange balls i luften. Det er jo ren... Det er jo... What the fuck? Det er jo kaos, det her, mand. What? Jeg har stadig ikke haft nogen balls i hånden. Og det ved I godt, det er jeg ikke meget for. Jeg vil have nogle boller i hånden, hvis jeg... Hvad sker der? Ikke ramme mig, ikke ramme mig. Han går efter mig, han går efter... Ah! Det var et prøve... Det er altid et prøveforsøg. Hvis ikke jeg har prøvet banen før, så er det et prøveforsøg. Okay, here we go. Jeg hop. Men det er sgu da ikke mit skin. The fuck? Og jeg er spæk... Jeg er spæk til dig. For helvede. Okay, nu er jeg med, ikke også? Det er godt nok... Hallo, det er mig, der styrer controlleren, ikke også? Jo, det er mig! Jeg er her! Det er, jeg er med! Det er mig, der styrer controlleren! Okay, den her gang, mand. Der skal vi bare bede om at have et win. Bruh. Hvad sker der? Lad nu mig gøre noget sejt. Hvorfor? Der er jo... Det her, det er ligesom et gangbang. Der er alt for mange kvinder om bollerne. Altså, der er så mange mennesker, så få balls. Bruh, jeg tanker bare den her. Jeg facetanker den bare. Jeg holder den bare. Lad den bare eksplodere i ansigtet af mig. Hvad pager højt eksploderer? Oh my god! For helvede, de eksploderer i... Der er tre, der er eliminated, det kan jeg da. Men altså, jeg har stadig ikke fået lov til at røre med nogen. Okay, det lyder lidt me too-agtigt, men... Lad nu være! Nå, bruh. Det er ikke fordi... Det er faktisk et short game mode, det her. Det er faktisk et short game mode, det her. Jeg kunne bare godt tænke mig, at jeg også fik lov. Jamen, for helvede i satan. De skal spawne nogle flere boller. Bruh, nu står jeg der, hvor de spawner. Flyt dig! Flyt dig! Flyt... Jeg skubber ham ud! Jeg tror faktisk måske ikke det var... Jeg tror ikke, jeg skubber ham. Jeg tror egentlig bare, at kampen var færdig, inden jeg nåede at skubbe ham. Men det var stadigvæk fucking imponerende. Ærligt talt. Og så man starter 30 i det her game mode. Og så går man ned til 20. Og så går man ned til et eller andet. Og så går man ned til et eller andet. Så det er bare blastboller hele vejen, eller hvad? Eller hvad? Eller ændrer den map nu, eller hvad? Eller er det bare... Jeg er faktisk lidt i tvivl. Jeg ved ikke, om I kender det her, men jeg er undefeated på den bane her. Jeg har aldrig tabt... Altså i hvert fald i den normale play mode, så jeg er undefeated på den bane her. Jeg har aldrig tabt... Hvis I ser noget gameplay, hvor jeg taber på den bane her, så er det fake news. Det er sådan noget AI-genereret gameplay, så det er ikke ægte. Okay. Here we go. Pick up the blast balls and throw them in the face of the other players, so they can suck it. Okay. Fucking drømmen. Okay, der er to balls lige her til venstre. Jeg skal have dem begge to. Quick. Ja, og så får jeg 0 af dem. Jamen, det giver mening. Altså, der var... Jamen, fuck. Der! Jeg har en bold! Jamen. Det er som om, der er delay på eller et eller andet for mig. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at... Bruh. Giv mig nogle af de der bolde. Oh shit. Wow. Der er altså nogle af dem, de er bare sådan selvmordspiloter. Det er bare kamikaze. De tager bare en, og så løber de bare hen i ansigtet en. Så hvis de gør sådan her... Og så løber de bare hen i ansigtet ind, sådan her. Hvad ved? Og jeg tror faktisk... altså, jeg magter næsten ikke. Jeg synes, vi har fået så dårlig en start. Jeg synes virkelig, det har været unfair fra start. Ved du hvad, mand? Så prøver vi igen. Lidt uheldigt de første på games her. Men nu! Blast balls! Kom så, man! Ham der! Væk med ham! Hold kæft, han var heldig der, man. Den tænker jeg. Lige der belly flopper på den. Kan vi få 17 millioner likes på den her video, så vil det gøre en verden til forskel. Ikke rigtigt, men lidt. Ham der. Jeg har ham. Og jeg har dig! Ah! Du er ikke engang på min radar! Ah! Jeg har engang datet din farfar! Ah! Kom bare, så kom! Hvordan fanden? Hvordan kan de slå den ud af hænderne en? Det fatter jeg simpelthen ikke. Ham der, væk med ham! Åh! Der, double kill, triple kill! Jeg er faktisk træt af, at spillet det stoppede der, med at vi, fordi jeg tror faktisk godt, jeg kunne få et par stykker der. Jeg synes faktisk, det griner nok bare at holde fat i dem, og så bare løbe ind i folk. Det kan jeg eller andet. Alright. 19... Remaining. Got it. Okay, got it. Dope.
Så nu er vi gået videre til anden runde. Vi er ikke døde som de første, hvilket er imponerende i sig selv, fordi jeg plejer godt nok... jeg har været lidt uheldig her. Men nu... Blast balls igen. Ærligt talt, i stedet for at lave loading screen every time, de burde bare lige lave sådan en hurtig. Her er dem, der bliver eliminated. Start igen. Der er ingen grund til, at den så skal load playersne en gang til, vel? Det virker lidt slow, hvis du spørger mig. Ah, men så bliver sgu da færdig. Vi har lige været i banen. Du skal ikke engang til at load den. Den er jo loaded. Eller hvad? Det er måske en anden bane. Det kan egentlig godt være, at jeg har lavet lidt om på den. Nu er der sgu da net på. Hvad er det der for net? Er det ikke nyt? Eller har det altid været der? Okay, ja. Kan man hoppe ud på nettet? Er nettet ned, eller hvad? Kan man hoppe ud på det? Oh shit. Okay. What the fuck? Hey, prøv lige, kan man kaste en bold ud på nettet? Er det nyt, det net der? Har jeg aldrig set det før, eller hvad? Ja, jeg tror ikke. Det er garanteret altid været der. Wow. Wow. Kan man gøre sådan her? Oh, det kan man! Man kan kaste den ud, og så... Holy shit, han prøver bare at skubbe mig, ham der. Okay, der er wow, der er 3 ud af 6 eliminated. Jeg skal lige prøve at holde mig i liv her, for jeg kunne faktisk godt tænke mig at gå videre. Gå væk med dig. Hold nu ferie, jeg blev sendt til værste. Okay, watch out. Der begynder at være mange felter, der smuldrer og mangler nær os. 4 er eliminated. Ja, ja. 4 ud af 6. Jeg spiller ikke passivt. Jeg spiller sikkert. Der er en forskel. Jeg er faktisk spændt på at se, om banen den sådan ændrer sig lidt. Altså det ville faktisk være en nice detalje, hvis banen den ændrer sig lidt. Fuck, det er en fedt krokodilleskin. Nå, ja okay, nu er han så godt nok ude. Men det var... Ej, der er faktisk en krokodille mere oppe i højre hjørne. For a while, crocodile, see you later, alligator. And you, crow, I will. Ja. Yeah. Der er helt sikkert noget, der rimer på krav, det er jeg sikker på. Okay, final round. Så det vil sige, hvis jeg vinder den her, så tæller det som et win, gør nok. Det synes jeg er OP. Altså, det synes jeg virkelig er OP. Hvis det tæller som et win. Hold kæft, har mit kamera været så stort hele tiden? Hello? Okay. Here we go. Final round. Hvor mange er vi i final round? 13. Yep. Og det her, og det tæller simpelthen som en... Oh shit, Sonic, han er hurtig. Oh my god. Okay. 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 Hvad så, boys? Hvad så, boys? Skal I blastes i face? Boom! Ej! Det var fandme ærgerligt, det der. Jeg troede faktisk, jeg fik begge to. Det ender med, at jeg får en 0 af dem. Oh, hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hvad sker der her? Hvad sker der her? Lord. Don't call it a comeback. What? I've been here for years, rocking my peers, putting them fears in your tears. Prøv lige her. Så hvis jeg var blevet eliminated der, jeg sværger til alle de guder der findes i verden. Jeg var blevet lidt knotten. Giv mig den der. Giv mig den der. Så kom her. Så kom her. Så tank den. Tank den. Fuck off, man. Åh, kæft, det er godt, ja. Okay. Der. Skub ham, skub ham. Pres ham. Presse. Okay. For helvede. Hvis ikke der er nogen af jer, der tør. Oh shit. Og gør. What the fuck. Jeg lå oven på en der. Det var faktisk lækkert nok. Prøv lige at komme herhen. Boom. Åh. Kæft. Jeg tror fem af jer. Jeg tror, jeg fik halvdelen af dem, der røg ud der. Altså. Det var i den omregning i hvert fald. Jeg tror faktisk, jeg fik et par frags. Det var ret lækkert. The Dragon kalder de mig. Fall Guys. Ved I hvorfor de kalder mig The Dragon? Ved I hvorfor det er de kalder mig the Dragon? Dragon. Dragon these nuts all over your face. det kan du godt lide, hva? Det kan du godt tænke dig. Okay, runde to. Let's go. Så man skal passe på. I starten der er der sådan set kun et hul, og det er det der lille stramme hul ind i midten der. Det skal man passe på, at det ikke, at man ikke ryger i det og flækker det som en ananasring. Og så skal man... Okay. Men det er faktisk okay at holde sig i midten, fordi imens de felter, de er sikre, de forsvinder ikke under dig lige pludselig. Så hvis man står på det orange stykke her, så ved man, at de her felter forsvinder ikke, men samtidig... Oh shit. Men samtidig så står man også tæt på hullet der ind i midten. Jeg har en bold her. Jeg er ikke bange for at bruge den! Jeg er ikke bange! Okay.
Hvad sker der, hvis jeg kaster den lige inden den springer? Så bliver den vel stadigvæk... Fordi hvis man holder den, så er de ikke ret effektive. Men hvis man kaster den lige inden den springer, så springer den vel lige så meget, som hvis man bare havde holdt den. Eller mere end den, hvis man bare havde holdt den. Here we go. Boom! Okay, jeg holdt da ferie! Jeg tilbragte halvdelen af den der kamp op i luften. Hold kæft. Det er seriøst grineren, hvis man bliver ramt. Altså, hvis der er en, der blaster sin boss ud over sig. Og så ryger man hen, og så er der en ny, der blaster sin boss ud over sig. Altså sådan der ligesom er to fyre på en gang, der gør det. Og så man bare flyver rundt på mappet. Det er fandme lækkert. Det er fandme dødlækkert. Okay. Timer gang. Er det allerede finalen? Kæft, det går hurtigt. Tæller det helt seriøst som en crown, hvis man vinder det her? Jeg synes, det virker noget nemmere. Altså, forstå mig ret. Altså, man starter jo kun 30, og der er kun 3 runder. Det virker lidt nemmere end at vinde en almindelig konkurrence. Okay. Så here we go. Jeg tror, det der net, det har faktisk altid været der. Det er bare mig, der ikke fatter noget. Alright, så vi er 13 peoples. Og jeg skal bare ende som nummer 1. 3, 2, 1. Bare med en sten. Her. Teknikken! Hold da kæft. Hvor satan. Ud med ham! Oh, ho, ho, ho. Hvad fanden, der står emoter? Oh my god. Steph Curry with a shot. With a shot, boy. Steph Curry with a shot. Logo. Oh shit. Watch out, guys. Hvad er det? Knockout. Der. Ja. Yeah. Hvorfor ikke? Prøv den, Johnny. Ej, det er fandme lækkert ellers. Okay. Okay, der er legit ved, hvor mange felter væk her. Vi er stadigvæk mange tilbage, så står der en her, ikke også? Hvor jeg screw ham. Jeg gokker ham bare. Ja, jeg er væk med ham. Ja, yeah, han røg ned i midten. Jeg syger dem. Dude. Hvad er det, du... Ham der, det er som om, at han bare... I stedet for hjerneceller, så har han bare... 1 milliard dildoer, der bare snor rundt som en Vestas-vindmølle inde i skærmen med ham. Hvad fatter han ikke, mand? Don't call it a comeback. I've been here for years. Og alt det der. Og vi... For helvede. Det er på tide. Bruh. Jeg tror også, det er fordi, jeg spiller meget aggressivt. Jeg er jo ikke defensiv. Jeg står jo ikke og gemmer mig som en eller anden kogekone. Jeg er jo psyko-aggressiv. Jeg er i deres ansigt. Som var det sad og only fans. Jeg er der. I'm out here. Kæft, mand. Hold da ferie. Ja. Det er som om folk er ikke sådan rigtig bange for de der kugler, der er. Fordi det bare er sådan et gakket mode. Man facetanker bare dem alle sammen. Okay. Der. Der var i hvert fald en, der røg der. Ja. Yeah. I hvert fald en. Det gælder om, man skal bare have dem skudt afsted mod dem, der bare sådan står ud ved kanten. For eksempel... Hvordan er det? Kan man ikke... man kan godt slette... hvis man, kan man så ikke slette det på en eller anden måde? Eller kan man ikke det? Jamen, så er vi her igen. Jeg kan næsten ikke... For satan, hvor magter jeg ikke det her mere. Det giver mig hovedpine, det her game, mand. Hold nu kæft, det giver mig hovedpine. Okay, men ved du hvad? Never giving up. Never gonna give you up. Never gonna et eller andet. Whoa, nej. Stop. Dealer. Det var virkelig, virkelig galt. Hvad skal der med ham med hatten her? Lasse med hatten style. Ud med ham. Han står troller os, guys. Han er AFK. Ham der med hatten. Ja, yeah, ja. Yeah. Ud med ham. Jeg er en rigtig svin af en diller. Jeg har ikke været i bad i en uge. Kom bare. Never scared. Nope. Okay. Så 8 eliminated. Vi er basically videre til den næste runde her. Hvis bare... Oh, hold da ferie. Det var godt nok lidt tættere på, end jeg havde ønsket det der. Prøv at se her. Prøv at se det her stunt her. Nu hopper jeg ud over. Selvom jeg ved... Jeg skulle lige til at hoppe ud over, så var jeg stadigvæk qualified. Fordi jeg vidste, der var en, der ville udgå der. Er det ikke sindssygt timing? Jeg ville seriøst hoppe ud over, så havde jeg stadigvæk gået videre, fordi jeg vidste, der var bare... Det skulle lige til en, der blev eliminated. Jeg nåede bare ikke at gøre det, så blev det bare ikke lige så fedt. Okay, runde 2.
ærligt talt, folk er imponeret omkring. Om et gameplay. Okay, jeg tror faktisk, vi skal have et win nu. Jeg synes, der har været mange eliminations. Nu skal der være penetrations. Okay, dominations. Okay? Let's get it! Let's get it! Det er ikke nogen joke, det her. Hold nu kæft, jeg kommer til at sprøjte de her kæmpestore cremefyldte balls i hovedet af dem. Okay. Let me blast these balls. Ja, give me that. Oh, fuck. Oh my... Hvad fanden sker der? Ja, der. Eliminate. Nej, oh, han var eddermame heldig, ham der. Jeg forstår faktisk ikke, hvordan han... Åh, det er foot-toe. Det er kød-foot-toe. Okay. Oh my god. Oh my god. Jeg er i live. Jeg er i live. Okay. Er det egentlig tilfældigt, hvorfor nogle af de her felter, der forsvinder? Eller er det alt afhængig af, hvor mange gange de er blevet hoppet på egentlig? Eller er det bare random? Det kan jeg faktisk godt vide. Okay. Troller ham der. Troller ham. Holy balls. Holy... En mere skal der ud. En mere. Prøv lige se der. Og det var det. Nu er vi i finalen. That's right. Nu er vi i finalen. Wow, det gik hurtigt. Nu har vi altså muligheden. Nu er vi der. Så nu handler det om at spille defensivt. I har ikke set den her side af mig før. Fordi jeg spiller altid... Altså, fuldstændig aggressivt. Jeg er som en tyr, der lige er blevet sluppet ud til et rodeo. Altså, jeg stanger og skider og putter og bare... Kender I, har I set det der, når kreaturer de bliver lukket ud på marken efter lang tid, og de sådan løber ud, så kan de godt sådan putte meget. Og det gør... Jeg kommer sådan ud og stanger, og så putter jeg meget, sådan har sygt meget luft i maven, og bare glad for, at jeg er kommet ud på græs. Så lad os prøve at se, hvordan det fungerer, den taktik. Okay. Johnny to the Jesus, here we go. Lad os lige prøve at se de andres navn. Åh, oh, de er pinlige. Here we go. Spiller defensivt. Prøv at se der. Ja, defensivt. Så vi holder os lidt over her for os selv. Den kaster vi væk, så vi ikke selv dør til den. Defensivt. Hopper lidt. Det er faktisk lidt farligt, det vi gør her. Vi skal holde os væk fra kanten. Det er faktisk frækt nok, det der. Det er faktisk frækt nok. Jeg er lige ved at få en elimination. Men igen. Vi skal væk fra kanterne af banen. Vi skal væk fra kanterne. Det er simpelthen det vigtigste. For eksempel, nu står jeg ved en kant. Det er et problem. Okay. Åh, pas på gulvet, gulvet, Johnny. Der er kun én, der er blevet eliminated. Det er altså sindssygt. Der er to balls derovre. Jeg går lidt den anden vej, fordi jeg forventer, at han kaster dem tilbage til mig. Vi står på et godt stykke her, hvor gulvet... Fik jeg ham der, jeg lige vendte mig om og skød på. Der er faktisk ved at være en lille ø herover. Det kan jeg godt lide. Der. Double kill. Jeg fik i hvert fald en af dem. Der. En til. Ej, hvor er de heldige. Kom nu lidt. Gulvet. Pas på gulvet. Han er fandme heldig, ham der. Okay, jeg skal faktisk passe lidt på her. Men vi står rigtig godt. Hvad? Den eksploderede før tid i min ansigt. Okay, det er lidt risky, det her. Nej! Vandt han lige ved at skubbe ham ud? Hvad er... Jamen selvfølgelig, dem jeg møder, det er sådan en Cristiano Ronaldo fra midten, klapper den lige ind. Og så skal jeg tæmme den med ansigtet. Og så dem, de møder i finalen. Den sidste, det er sådan en. Kan du ikke bare lige skubbe mig, daddy? Og kvæl mig, skubbe mig ud over, og så får du lov til at vinde. Og så dem, jeg spiller mod, det er psykopater. Altså, melons. Okay, meloner. Jeg kan godt lide store meloner. Det gør mig glad igen. Jeg kan godt lide, elsker meloner. Okay, fint nok. Det burde være melon blast her, ikke? Så det er bare sådan nogle fire meloner, man blastede. Det vil jeg være nede med. Alright. Ny dag. Nye retards. Hvad sker der? Kæft, det var ærgerligt, det der. Hvad blev vi? Nummer 3, 4? Altså, det var helt latterligt tæt. Vi havde så god en placering. Og her, ikke også? Der blev vi bare bunkerpulet fra øst til vest. Så skal vi starte forfra med alle de her plebs. Jeg fatter ikke, at ham, der vandt, han fik legit bare lov til at skubbe ham der ud over. Det giver ingen mening for mig. Altså, hvordan... At man kan nogle gange bare møde folk, der er så dårlige.
Altså, det giver ingen mening. Okay, han var legit. Jeg troller ham her. Ham her. Jeg kan mærke, jeg kan lugte frygt. Jeg kan lugte, når folk er bange, og jeg kan lugte, når folk er nogle plebs. Og ham der, han havde brug for at blive taget lidt fat i det. Blive metooet en lille smule. Am I right? Der er forskel på metoo, og så metooet. Hvis man metooder, så er man bare en kælling. Så let's go. Runde nummer 2. At jeg ikke har vundet den her endnu, det forstår jeg simpelthen ikke. Det er en band, jeg er undefeated i. I hvert fald et normalt playlist, ikke? Okay. Let's go. Jeg spiller testikkelvolleyball med de her boys' ansigter. Jeg går efter 3 eliminations på de her boys, ellers så er det et fail. Altså, jeg skal mindst stå for 3 af dem. Jeg er ikke defensiv før den sidste runde. Den sidste runde, der curler jeg op som en lav, der bare sådan ruller sig sammen og passer på sig selv. Men i anden runde, der er fucking Rambo herude med den store... Det der dyre maskingevær i CS, det der brrrr med sådan 1000 rounds i, det er det, jeg bruger. Det er sådan, jeg spiller. Aggressivt. Okay. Lad os gå efter de der eliminations. Okay. Her kommer de den første elimination. Der. Ej, eller hvad? Okay. Lidt noget kaos. Der er han. Jeg kan lukke frygten. Ham der. Det er ham der. Han er bare sådan en beta. Prøv lige at se ham. Prøv at se ham. Der. Prøv at se ham. Gå nu ud af det. Ja, jeg vil exit og... Men ham betaen gik heller ikke videre. Oh Jesus, why? Why have you forsaken me? Og prøv at se her. Det er blind gameplay. Folk, I kan ikke se det. Jeg fik lige 5. Ej, men jeg fik faktisk mange. Jeg ved godt, at der er en del af jer, der ikke vil tro på det, men jeg fik faktisk nogle stykker der. Det er lidt pres der, det er lidt pres. Hvad sker der? Bruh. Giv mig en bold, mand. Giv mig den bold der, mand. Kom bare. Kom her. Altså, det er som om... Altså, det her, det er jo ikke Fall Guys. Altså, for mig er det her spil bare blevet til Kobe, fordi jeg blev bare kastet ned i den der basketballkurve, at nu går hul i midten af banen konstant. Kobe, 3 points from the logo. Hvad fanden sker der? Altså, hvis jeg var basketballspiller, jeg havde verdens vildeste 3-points-procent, for jeg rammer da det der hul hver eneste gang. Og det slam dunket ned, det fucking nu går det pisse. Det er faktisk et rigtig dårligt spil, Fall Guys. Jo mere jeg egentlig tænker over det. Altså, jeg begynder lidt at tro, at... Jeg ved, om det er bots, jeg spiller mod. Altså, ikke på den der måde, de er dårlige, men måske... De kender ligesom, hvis man spiller Formel 1, og så er det bots på sværeste grad. 100% sværeste grad. Så kan man jo ikke vinde, fordi de begår ingen fejl. Jeg ved, om det er bots, jeg spiller mod på sværeste grad. Jeg synes godt nok, det virker lidt sketch. Her. Æder den der. Okay, det var ikke engang tæt på det der. Kæft, der er mange derovre. Boom! Ja, tak. One down. Så skal vi bare lade en til ud. Nå, det når vi engang. Altså, det går så hurtigt. Altså, når tiden flyver, når man har det sjovt. Men det er stadigvæk et lortspil. Det bliver jeg nødt til at sige. Jeg føler, jeg er for lille. Er det ikke sådan her Cinderbell, hun plejer at spille? Skud til Cinderbell. Fuck, det er langt siden, jeg har kigget på hende. Nå. Jeg føler, det her det er en rimelig opdeling. Jeg kan jo egentlig kroppe det sådan, at det skiller sådan her eller sådan noget. Sådan, jeg kun lige fylder sådan, hvad det, sådan her. Er det bedre, hvis jeg gør sådan her? Vil det være mere content? Hvis jeg bare fylder det hele af venstre side af skærmen. Højre side af skærmen. I don't know. Nu ved jeg i hvert fald, at jeg går efter det. Jeg går efter et win. Kæft, det der Undertaker skin, det er så fedt, mand. Det burde jeg købe. Det kan man stadigvæk, kan man ikke det? Det er virkelig fedt. Det er fucking godt at lave så også, jeg elsker det. Okay. Ja! Okay.
Jeg burde virkelig holde mig væk fra kanten. Altså, jeg er living on the edge kind of guy, altid. Der var en, der var ved at gå i panik. Jeg står altid ude på kanten. Det er det værste sted, man kan være. Det er bogstaveligt talt det værste sted, man kan være. Oh shit. Oh my god. Det var lidt tæt, det der. Hvad så? Oh my god, der flyver bare balls all over the place. Yikes. Okay, der er meget bare lige at blive eliminated to, så vi i finalen. Altså bogstaveligt. Der røg en ud. Der røg to ud. Ej, ham der, han overlevede. Han ville ellers være den sidste. Jeg havde ham på kanten. Hold kæft, man. Jeg troede lige, det var mig, der skulle ud der. Men så alligevel. Altså. Nej. Det er fandme lækkert, det her. Det er fandme lækkert. Okay. Så so all is good in the hood. Vi kører på. Det er finalen. Vi er 13 tilbage. Jeg blev nummer 4 eller 3 eller sådan noget sidste gang, jeg var her. Nu er det tid til at være en larve, som bare ruller sig sammen og passer rigtig meget på. Så det skal vi gøre nu. Okay? Vi som en sommerfugl, der kravler tilbage i fjappen. Puppen, mener jeg. Okay? Final round. Kom nu. Kom. Jeg stopper ikke, før jeg vinder. Videoen stopper bogstaveligt talt ikke, før jeg vinder. Okay. Kom bare. Fuck. Ikke væk fra kanten, Johnny. Følg din egen taktik. Du har selv lavet den her taktik. Du har skrevet bøger om Fall Guys. Johnny, følg din egen taktik. Væk fra kanten. Jeg ved godt, du elsker at leve på kanten. Ja, så går jeg over til kanten her. Selvfølgelig går jeg over til kanten. Men til gengæld får jeg nogle easy frags ud af det. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved jo ikke engang tæt på det der. Vi har lige bros et øjeblik, og så gik det op for os. Oh shit, vi er imod hinanden. Ha! Nej! Væk fra kanten! Hvad laver han? Jamen selvfølgelig Kobe! Hvordan er det, at hver gang der er et hul, så er jeg i det? Man så tror jeg er en charmetrol, men det er ikke på den måde, jeg er i det. Det er det forkerte hul, jeg er i. Altså ikke nougat-grotten, men... Altså det... Jeg kommer til at komme ind i det forkerte hul. Jeg kommer. Åh gud, jeg kommer. Dillo, for helvede. Jeg vil ikke have, at I kigger på mig. Stop med at kigge på mig nu. Jeg kan ikke... Jeg vil ikke have, at I ser mit ansigt længere. Det er ved at være for pinligt nu. Motivationen er lavere, end den nogensinde har været. Jeg føler, at hele verden er imod mig. Hver gang jeg ryger op, så ryger jeg ned i et hul igen. Det er simpelthen så unfair. Jeg føler... Jeg har virkelig brug for noget medgang. Ellers så giver det her bare ikke mening at... daddy! Hver gang jeg dør, så bliver kameraet mindre. Okay. Jeg prøver at mixe det lidt op. Prøver at lave nogle andre indstillinger på videoen. Prøv at se, om det virker. Okay. Okay, start indtil videre. Altså, hvorfor er det ham, der bare smider boldene væk? Han går engang efter at dræbe nogen. Han smider dem bare væk. Altså, hvor whack kan man være? Her. Så æd den. Der. Nice. Okay, der er allerede 5 ud. Det går virkelig hurtigt her. Så lad os lige holde os i skinnet. Hold os væk fra kant. Seriøst. Wow. Okay. Hold os væk fra hullerne. Hold os væk fra kanten. Qualified. And we are back. Jeg kan faktisk godt vise mit ansigt nu, vil jeg faktisk mene. Fordi det var faktisk solidt det der. Det var godkendt. Runde nummer 2. Okay, der er god stemning igen, kan jeg mærke. Det er som om overskuddet er ved at være der. Det er som om overskuddet er ved at komme tilbage. Fordi jeg bare kan mærke, at jeg egentlig har ret godt fat i spillet igen her. Hvad er det, ham krokodillen laver? Hvad er det for noget? Me too. Hold dig for min røv, mand. Hvad sker der? Fuck, hvor er han nederen, ham der, mand. Ham der. Prøv at se der, han... Ham der er bjørnen, ikke også? Okay, vi går efter bjørnen. Vi går efter bjørnen. Hvor er bjørnen? Her, bjørn. Jeg har en gave til dig. Han er der! Jeg ramte ham, gjorde ikke det? Eller hvad? Hvor fanden er bjørnen? Right, jeg er nødt til at finde bjørnen. Er bjørnen ude? Og han er der. Altså, vi går målrettet efter bjørnen nu. Der har man en dødsfjende. Så længe bjørnen ikke vinder, så er det her et win.
Ham der. Ham der. Så længe bjørnen ikke vinder, ikke også, så er det her et win. Kom så ud med ham. Syg ham. Troll ham. Troll ham. Så irriterende. Okay. Så bjørnen er med i finalen. Okay. Kommer bjørnen til at vinde finalen? Lad mig spørge dig om det her. Skider børnene i skoven? Nej, det gør de ikke. Det kan godt være, bjørnen gør, men børnene gør ikke normalvis. Så nej, bjørnen kommer ikke til at vinde. Altså seriøst, jeg gør det til min mærkesag nu. Hvis jeg var et politisk parti, så ville min mærkesag være, alle dem, der bruger bjørneskin i forgræs, de skal ikke vinde. Og det er min mission nu. Jeg går målrettet efter for ham ud. Når han er ude, we are chilling. Jeg vil skide på, om jeg ryger ud lige efter, så længe han bare ikke vinder. Bjørnen. Okay. Hvor er han henne? Han står over for mig. Vi står og nedstiger hinanden. Han er lige til højre her. Derover der står han. Hvad er hans navn? Lad os finde ud af, hvad han hedder. Han hedder et eller andet kogekone med Arctopus. Han er derover. Han står allerede og bokser med en. Jeg rammer ham der! Hvad? Hvordan fanden blev han ikke ramt? Den sad lige oven i ham. Okay, det var mærkeligt. Legit. Hvor fanden er mærkeligt? Okay, hvor er han henne? Han hedder RXGR... Jamen, ja, det er... Han har prøvet at stave til remoulade, tror jeg, og så er det gået helt galt for ham. Altså... Okay. Åh, hey, Mr. Bear! Mr. Bear! Ej, den røg ikke helt derhen. Men vi går efter den 100. Vi går efter den. Kæft, der er mange bolde derovre. Okay. Daddy! Kæft, det er sygt, vi overlever den der. Og der er bjørnen! What? Den sad sgu da lige ved siden af ham. Jeg forstår ikke, hvordan han bliver ved med at dodge de her bullets, mand. Jeg sværger, den sad lige ved siden af ham. Nej, lad være. Okay. Spawn! Der kommer bjørnen! Han gør det for... Det er one-on-one, mig og bjørnen! Okay, der kom så lige en. It's raining men. Hvorfor spawner der ikke en bold? Nå, det er fordi, vi skal bruge nogen, før der spawner nogen ny, eller hvad? Bjørnen, han skal bare ikke vinde. Han går efter mig. Han kaster bare bolden ned i hullet. Han spiller basket. Hvad laver han? Okay. Det er godt lavet faktisk af bjørnen. Det er godt lavet af bjørnen. Her kommer han. Her kommer bjørnen. Ej. Ja, så længe bjørnen ikke vinder. Jeg mener det. Han skal bare ikke... Han virker faktisk til at være god. Der er bjørnen. Nej. Nu bliver jeg boldet her. Fuck. Bjørnen skal ikke vinde. Jeg mener det. Er han ude, eller hvad? Jeg er død! Men bjørnen vandt ikke. Altså, hvad er det, der sker? Det er som om et split sekund efter, jeg ryger ud, så er der en, der vinder. Fordi jeg altid bare er så tæt på, som man overhovedet kan komme. Så tæt på at være uden at komme. Altså, så tæt på at komme uden at komme, som man kan være. Eller hvad? Jeg tror faktisk, jeg er ved at miste tålmodigheden med det spil her. Jeg forstår ikke, hvorfor det her game mode det er sværere end normalvis. Jeg synes, det er sværere, end det er at vinde. Jeg forstår det simpelthen ikke. Men you know what? Lad os bare få det bedste ud af det. Wow. Hold da op. A lot of balls are exploding. 3, der er eliminated. Det er næsten ikke... Her i den første runde, der er det ikke til at få fat i en bold, seriøst. Folk, de troller bare for sindssygt. Lad os prøve at se, om vi kan skubbe en ud her. Ham der. Nej! Jeg er så tæt på at eliminere mig selv. Ud med ham. Nemlig, ud med ham. Gør det. Ej. Det var lige ved at gruppevoldtage en, der var i hjørnet. Det er selvfølgelig ulovligt, det er klart, men... Men han havde lidt fortjent det. Og der var ikke nogen, der så det, så det er basically illegal. Ej, det er vist ikke helt rigtigt. Bro, jeg trækker den der tilbage, ligesom forud. Ej, det mente jeg ikke. Vi skal lige tilbage på sporet her. Der er 18 tilbage. Vi skal ned til 13, og så skal jeg have et win. Den her video stopper ikke, før jeg vinder. Problemet er, at det, jeg ved ikke, om jeg har nok båndbredde til at få uploadet en 5 timer lang video. Men det må vi se på. Okay. How to play. Det lyder som noget for mig. Det vil jeg faktisk gerne læse. Du skal avoid... At gulvet falder væk under dig. Okay. Allerede her, det gad jeg jo godt have vidst for en halv time siden. Godt. Okay. Jeg kan godt lide det. Jo længere vi når, jo bedre bliver jeg. Som I kunne se, så overlevede jeg også helt til sidst, da først jeg nåede i finalen. Og det er fordi, jo færre vi bliver, jo mindre random bliver det. Og jo mere taktisk bliver det.
Der. Ja. Hvordan? Okay, der var en af dem, der røg ud. Men jeg forstår ikke, når den sidder så perfekt op af dem, hvordan de så ikke bare alle tre flyver af helvede til. De stod der ved kanten. Oh, ja. For helvede, mand. Amen, så slip mig. Og der er mange herovre. Lige der. Ej, jeg kom til lige at skyde den forbi dem. Okay, der er kun én eliminated. Det går faktisk ret langsomt den her gang. Nah. Okay. Der står tre herovre. Derovre. Nu slukker jeg det her. Jeg gider simpelthen ikke. Hvordan slukker man på controlleren? Jeg bliver simpelthen nødt til at slukke nu. Vælg her for at tage. Jeg skal ikke have skærmbilledet, jeg taber! Hvad? Jeg tror, jeg prøver bare at stå stille. Se om man kan vinde et game ved bare at stå stille. Gud, det kan man ikke! Satan. Her. Folk, der bare sådan legit står og skubber hinanden ind i midten. Hvad fanden er det for noget? Okay. Jeg synes, vi har bounced meget på folks boller. Okay, det lyder forkert. Men vi har bounced rigtig meget på folks bolle, faktisk. Og det synes jeg, vi ser lidt væk fra nu. Det synes jeg, vi ser til at vinde. Sweet baby Jesus. Ej. Hvis du hører mig, Jesus. Hvis du findes deroppe. Hvis du sidder og spiller harp, og der er nogle engle, der sidder og gokker der. Okay, det er blasfemi, det der måske. Men hvis du er deroppe. Hvis du er oppe i nogen deroppe. Hvis du er der, Jesus. Det her, det er Johnny Gade. Mit navn er Johnny Gade. Jeg ringer fra Jørgen. Okay, Jesus han siger, at det er optaget. Så han snakker med nogle andre, åbenbart. Så. Kom nu. Gør et eller andet. Jeg skulle lige sige, er der en bjørn med igen? Men det var der ikke. Det var en kongekrone. Okay. Hvor lang er den her video? Jeg kan gå ind i Premiere Pro, og så kan jeg se, hvor lang er den. Wow. Den er 36 minutter, den her video. Den er 36 minutter. Wow. Så det vil sige, jeg har inden for omegnen af kvarter 20 minutter for at få det her win, eller så begynder den her video at blive for lang. For kedelig, for langtrukken. Det er som Mr. Fantastics dealer, når han får et håndjob, ikke også? Langtrukken. Og det skal vi ikke have. Here we go. Come so, man. Come so, man. Allerede to derude. Her. Suck on these balls, mate. Ej, okay. Vi rammer os op. Ja, vi rammer. Ikke meget mere end ildpartikler, vi har ramt indtil videre. Shit. Det gulv der, det er godt nok væk nu. Hvad står du og laver, hva? Hvad står du og laver? Oh my god. Okay, runde to. Jeg har set fremtiden, og jeg ved, vi går videre! Jo. Lortespil! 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 Hold kæft, et spasserspil det her, mand. Jeg afinstillerer det. Når jeg har fået det win her, så afinstillerer det. Jeg spiller det aldrig igen. Jeg har aldrig prøvet noget mere frustrerende. Jo, måske de der custom dødsrun-baner i Fortnite. Det var også ret sindssygt. Men ellers aldrig prøvet noget så frustrerende som det her. Og når jeg får det win her, så er det GG. Afinstillerer pisset. Jeg skal have nogle gigabyte frigivet, selvom jeg har flere milliarder af dem. Jeg skal bare have det væk. Jeg skal have det ud af mit liv. Det stresser mig. Fuck the piss, mand. Kom her. Suck on these balls. Der. Prøv at se, de står og kysser, dem der. De to der, de står og kysser. Prøv at se, de står og kysser. Hvad fanden, mand? Jeg bliver bare knocket rundt på den her bane her, samtidig med, at jeg qualifier. Det er skrækkeligt. Det eneste, der er bange for mig, det er banens gulv, som ryster konstant. Og det er altid der, hvor jeg står, det ryster, og så falder det fucking fra hinanden, mand. Er der nogen, der kan få lavet en tilstandsrapport på det hus her, mand? Batteriet! Men det skulle ikke undre mig, når jeg så er ved at vinde. Så går controlleren fra mig og vil have halvdelen. Skilsmisse. Hvad? Det skulle simpelthen ikke. Jeg tror sgu, jeg flækker en ris i mit. Det har jeg også. Nej, kan I se det her?
Jeg har smadret mit stik. Fedt. Her der er sådan en sådan en dejlig ris i toppen af det. Kan I se det? Ej, det er svært, men lige der. Måske fordi jeg er i. Måske ikke, fordi jeg kommer til at smadre det ind i min mikrofon på et tidspunkt. Men det havde det også fortjent. Og nu begynder det så at være lidt tøse fornærmet og siger, nå, så er der ikke mere strøm på mig. Lortestik, mand. Her vil jeg gå. Lortestik. Får den hårdeste pæk. Opfør dig ordentligt. Her vil jeg gå. Ja. Okay. Hold dig væk fra kanten, Johnny. Det er sådan set... Det er det bedste tip, jeg giver dig. Væk fra kanten. Okay. Hvis man spiller tålmodigt, ikke også? Det er sådan, man vinder. Hvis man bare spiller tålmodigt. Ja, væk med ham. Ej, han bounced ind. Ja, der er to ud allerede. Det går ret hurtigt. Oh, shit. Der er allerede to ud. Væk. Okay. Wow, gulvet, det forsvinder bare lige pludselig, mand. Og der. Et kæmpe hit, men de røg bare mere opad end udad. Det går lidt nederen. Oh my god, gulvet, mand. Hvad sker der? Jeg føler mig lidt pres herude. To mere skal ud. Steph Curry with the shot. Lækkert. Han var sat med heldig ham lige til højre for mig. Han løb lige ud og tog en bold, imens der var en anden bold i røven af ham. Og så bollede den bold ham i bolleren, og så fløj han ud. Men han nåede ikke blive eliminated, for han var i luften. Men han ville have fløjet. Okay, bro. Jeg har fået en fjerdeplads og en tredjeplads, og så har jeg fået en millidealersekund andenplads. Jeg sværger, sidst jeg tabte der i finalen, altså... Lige snart jeg røg ud, så vandt ham der, fordi at han var sikkert også ved at ryge ud, og... Jamen... Det kan også godt være, han ikke var ved at ryge ud, men... Jeg fik i hvert fald en andenplads sidste gang. Finalrunden, det er den, jeg har nemmest ved. Det er altid den, jeg kommer længst i, synes jeg. Fordi der begynder det at være mindre random og mere skills, og det er der, jeg virkelig shiner. Like a diamond. Ligesom en nisse. Jeg vil blive hæs. Måske skulle jeg spare stemmen og bare lade gameplayet tale for sig. Stop nu! Jeg skulle spare på min stemme. Hvad fanden sker der? Okay, hold øje med gulvet. Hold øje med, om der kommer bolde hen i ansigtet af dig. Holy shit, man. Og det er faktisk godkendt, det der, Johnny. Nej, det var så tæt på, han røg ud. Åh! Jeg blev red. Nej! Hvad mener du? Åh, det var sindssygt, det der. Jeg var røget ud 10 gange der, men så var der en bold, der ramte den anden bold, som ramte den tredje bold, og så overlevede jeg på en eller anden måde. Jeg ved ikke engang, hvordan. Stop nu. Oh shit. Nej, så heldig han er. Oh my god. What? Hallo? Nej! Lad nu være! Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Der er folk overalt. Og de kæmper. Jeg skal finde et sted at stå. Det bliver her. Han gik. Hvor er det dumt, han gjorde? What? Here we go. Det her er runde 2. Jeg gad ikke engang film runde 1. Prøv at se, der skal kun elimineres 6. Jeg gad ikke engang film runde 1, fordi det der er nået til. Runde 1, det er no-brainer. Der går jeg bare videre. Fuck the piss, man. Gider ikke... Okay. Jeg havde lidt sved på panden, men jeg har mere sved mellem ballerne. Okay. Det er som en balje af et soppebad derovre. Okay. Suck on these nuts! Ej. Wow, jeg går nok til på dø her. Oh my god, der er en til, og så er vi i finalen igen. Igen. Ja, hvorfor ikke? Oh my god, så heldig de er. Der. Ej. Kom nu, der er en mere. Der må være en, der bliver nødt til at give sig, og så sige, jeg sutter. Fint nok. Vi er videre. Jeg tror faktisk, jeg er ved at få leveret et bord.
herude et eller andet sted. 2 sekunder. Det er jeg også. Og så lige midt i mit win. Win streak har løg her. Jeg må hellere lige vink til ham. Han er en flink postmand. Din forsendelse er blevet afleveret på din adresse. Tak for den mail. Okay. Here we goes. Det er det finalen, boys. This is it. Final round. Ej, helt seriøst. Jeg har faktisk brug for at skulle afslutte den video her, for jeg begynder at blive hæs. Jeg begynder at flyde rundt i min kontorstol på grund af numsesved. Og jeg begynder at få en knude i hjernen, kan jeg mærke. Det skal man ikke have lavet sjov med, men altså, det er jeg virkelig ved at udvikle. Og jeg savsøger forgæres for det pis. Here we go. Jamen, hvor det var det også. Den sprang også bare så sygt hurtigt. Den sidste der, som jeg døde af i finalen. Der. Væk med ham. Ud med ham. Nej, hvordan kan han lande på banen? Altså, det er det, jeg mener. Det er så random nogle gange, mand. Det var et perfectly timed skud. Og så overlever han. Det giver ingen mening. Øj, jeg plukkede ham ned i hullet. Jeg plukkede ham ned i midten. Det var faktisk fedt, mand. Nej. Væk fra kanten, Johnny. Væk fra kanten. Okay. Ej, jeg skal helt seriøst væk fra kanten her. Det er virkelig dangerous territory. Der er allerede halvdelen at røge ud. Og så er der 2, der går efter mig. Det giver mening. Men det backfired for dem. Oh my. For satan, de går meget efter mig, mand. Jeg synes, der kommer bolde herover hele tiden. Men ved du hvad? Jeg gør det, der hedder forsvare mig selv. Der. Please, ryg ned. Ej, så heldigt. Der er seriøst nogen, der er røvheldige her omkring. Og se ham der, han går sygt meget efter mig, ham der. Der, det er godt skud. Ej. Okay, der er faktisk mange, som holder sig i skinnet. Som spiller... Hvordan kan den springe så tidligt? Det er det, jeg mener. Der er så nogle af dem, de er sådan nogle busere. Det giver ikke nogen mening. Der. Okay, det var heldigt, det der. Jeg ved ikke. Ej, okay. Alt gulvet er ved at være væk herovre. Åh! Der røg. Hold kæft, det er lang tid, vi kun har været... der har været 6 eliminated. Nu går han hen for at skubbe mig. Det er sådan noget pis, det her. Ej, okay. Han stopper stener. Han er sygt nøjeren, ham der. Hvad laver han? Han syger mig! Han syger mig! Han stopper! Hvem stopper i en final? Han står så i det! Så er vi her igen. That's right. Jeg har lige spillet mig i en final igen. I skal ikke spørge, hvor lang tid der gik, før jeg kom i en final igen. Men det rigtige svar er, ja, det var one try. Jeg kom i finalen igen efter et forsøg. Jeg var faktisk lige nede og tjekke min bordlevering. Altså, ja, om det var intakt. Og så vandt jeg begge runder. Så guys, her er vi igen. Jeg har lovet jer, videoen ikke stopper. Før jeg får det win der. And here we are. Dommedag. Johnny Teddy Jesus. Oj. De bliver bounced. De bliver flækket. De bliver knækket, de bliver knæppet, de bliver... Hvad sker der her, mand? The fuck? Jeg tror, jeg bliver nødt til at løbe her. De er bare lidt efter mig, dem herovre. Oh shit, det her er en fejl, tror jeg. Der. Jeg ramte ham. Og han er ude. Ej, okay. Så danser han på kanten og overlever. Stop nu, mand. Hvad ved du? Så kom. Så kom, mand. Okay, bræh. Der. Ind i midten med ham. Ej, hvor er det held. Oh my. Oh! Det er godt, det der. Nej. Okay, der er 4 tilbage. Oh my god. Der er 4 tilbage, guys. 4 tilbage. Oh my god, den facetankede er den der. Hvordan sker det? Jeg er med. Stop nu. Jeg er her. Jeg er med.
Sæt det her pisspil nu, man. Guys. Jeg er så udkørt. Jeg kan ikke mere. Jeg har spillet mig i en finale igen. Og jeg er ved psykisk at gå ned nu. Jeg tror faktisk, jeg er lidt på vej op igen. Jeg har været psykisk ned, så langt har den her video været. Jeg tror, jeg er ved at komme mig lidt igen, faktisk. Så langt har den her video været, efter den er optaget. Men jeg er for stolt og for stædig til at bare quit. Jeg nægter. Der er 0 styks, der er eliminated. Det er ikke sådan det fedeste at se indtil videre. Wow. Der er mange herovre. Dem går jeg altså efter derovre. Ej. Okay, kommer en lille suspekt lag der. Derovre. Altså man kan også vælge bare at lade være med at gå efter boldene. Altså nogle af dem de springer sådan for tidligt, sådan at man eliminerer sig selv. Det har gjort flere gange i finalen. Man kan også bare helt lade være med at tage nogle af boldene i finalen, og så bare sten for sindssygt. Okay. Vi er stadigvæk mange. Vi er stadigvæk mange tilbage. Jeg synes, jeg står lidt bare stener herovre sammen med ham her. Det er jo den. Ham der, han er ned. Han overlever selvfølgelig. Ej, vi står også bare i en bunke herovre. Det er så dumt. Vi står bare i en bunke her. Åh, det var heldigt det der. Og de røg ud herovre. Så er der fri bane. Der er fri højre, der er fri venstre. Ej, vi er ikke ret mange tilbage. Der. Nej, han overlever. Ikke løb herind. Ikke løb ind til mig. Ikke løb ind og syg mig, det mener jeg. Jeg var lige ved at hoppe ud der, det mener jeg. Okay, den sprang meget tidligt, den der. Okay, nu kaster jeg bare bolden ud over. En god bold! Altså, kan jeg kaste den sådan... Nej, okay, jeg er fandme svært ved at kaste dem helt derovre, mand. En god bold! Der! Ja! Der! Jeg eliminated fandme en, mand. Nu er det mig, der er in charge of this... Jeg ved ikke, hvad jeg laver. En god bold? Ej. En god bold? Ja, nej! Ej, han er bare en idiot, ham der. Nu går han 100% efter mig, målrettet. Nej, okay. Han går efter mig nu. Det ved man bare. Okay, jeg er faktisk lidt fucked her. Nej, den sprang tidligt! Den sprang tidligt! Jeg mener det! Hvordan kan de bare springe? Jeg nåede lige at tage... Og så sprang den bare. Ham der, han har ikke engang deltaget. Han løber bare rundt. Ja, og det er det, jeg taber til. Wow. Altså, han gør det igen og igen og igen. Nu har jeg spillet mig i en finale igen. Den her video, den har taget... Jamen, jeg startede dengang, jeg var 29 år gammel. Det er cirka så lang tid, den har taget. Der flækker dem. Jeg ved ikke, hvor lang tid den her video har taget at lave. Men jeg er i en finale igen her. Det er helt sindssygt. Det er sindssygt. Jeg er i en finale igen. Vi står her. Altså, hvad ved de om Chop? De ved ikke skid om Chop, mand. Det var sindssygt, det der. Det mener jeg. Altså, jeg skulle have været død der. Det vil jeg gerne... Altså, jeg er mand nok til at indrømme, jeg skulle nok have været død der. Altså... Yikes. Okay. Det der er en drømmebold, den der. Den kan jeg ikke engang være sur over at dø til. Jeg mener, hvis jeg død til den der, jeg kunne ikke engang være sur over det. Det var en drømmebold, den der. Det mener jeg. Jeg kunne ikke engang være sur over det. Not even mad. Der er en eller anden herovre i den her side af mappet. Han er fuldstændig bananas. Og jeg fik ham faktisk der. Der var en herover, han smed godt nok nogle drømmebolde. Jeg kunne ikke engang være sur over det, han fik mig ud. Men her er vi i finalen. Det er en... Wow, det var en syg bold, jeg lavede derover. Der må være nogen af dem, der røg ud. Der må være nogen af dem derover, der røg ud. Det tror jeg, jeg fik et par stykker derover. Ja, nu går han efter mig. Jeg overlever. Han går målrettet efter mig, ham der krokodillen, tror jeg. Det skal jeg passe lidt på. Nu skal vi se... Han er meget heldig der. Ja, og de går alle sammen efter mig. Fuck der!
Så er vi her igen. Endnu en finale har jeg spillet mig frem til nu. Vi er nu så langt ud i fremtiden, at altså stueetagen i mit hus, det er oversvømmet med vand, fordi det globale opvarmning nu har hævet havniveauet så meget, at der er simpelthen vand i hele stueetagen. Så langt ud i fremtiden er vi nu. Og jeg sidder her stadigvæk, og der er åbenbart også andre, der stadigvæk har en internetforbindelse i den her verden, som sidder her. Og her er vi. Altså, jeg kunne godt tænke mig at ikke blive fuldstændig screwed over af RNG bullshit den her gang. Okay. Wow, jeg knockede ham der over til mig selv. Der er 0, der er blevet eliminated endnu. Det er sådan lidt sketchy. Jeg burde faktisk ikke stå herude ved kanten. Jeg burde ikke stå ved kanten. Det er aldrig en god idé. Okay. Okay, nu begynder de at falde. Hvilket er lidt lækkert. De begynder så småt at falde her. Den der bold, der, den bliver nødt til at tage, for jeg er bange for, at der er en, der kommer. Faktisk en fin nok bold, jeg laver der. Jeg tror faktisk, jeg får en. Det var tæt på. Okay, de begynder at falde så småt her. Det var lort, det der. En god bold, en god bold. Ej. En god bold, en god bold, en god bold, en god bold. Kom nu. This is it. This is it. Spawn nogle fucking bold, man. En god bold, en god bold. Hvordan overlever han? Hvordan han overlever, det begriber jeg ikke. Der, jeg rammer ham. Perfect. Og han er ud. Og han er ud. Og han eliminerer sig selv, ham der. Jeg har ikke nogen bold. Og han eliminerer ikke sig selv. Jeg laver en perfekt bold. Eliminerer ham derover. Men så bliver jeg ramt af ham. Jeg blev third partyet. Jeg er blevet så god nu, at jeg eliminerer folk i finalen. Jeg flækkede ham der. Og så kommer der ham fra den anden side, som så flækker mig. Selvfølgelig lige samtidig med, at jeg... Sådan, man. Igen finalen i mig spillet. Ja, jeg kan ikke engang snakke. Vi er nu så langt ud i fremtiden, at dinosaurer har fået et revival og har overtaget jorden. Det er der, vi er nu. Vi prøvede at genopleve dem ved hjælp af DNA og alt sådan noget, og så begyndte de at yngle som pis. De startede OnlyFans og fik unger. Altså, en dinosaur kan få 100 unger. Lige så stod der 5.000 raptors ved Jørgens grænser. Vi nu er de sidste af os. Jeg filmer det her fra kælderen. Det er så langt ud i fremtiden, vi er nu. Og det der dino-skin, det der trehorn-skin, det er faktisk bandet nu. Men det er fordi, der ikke er nogen, der vedligeholder serveren længere, fordi jorden er ved at gå under. Men de startede med at bande dinosaur-skinene, fordi de var ved at overtage verden. Det er der, vi er nu. Men jeg er i en finale. Og jeg har brugt 2/3 af mit liv. Alle de bedste år af mit liv har jeg brugt på det her, den her video her. Men jeg giver ikke op. Det mener jeg. Jeg bliver her. Jeg skal snart hente mine børn fra vuggestue og børnehave, men det er som om, der er nogle andre, der må hente dem. Altså, så må pædagogen køre dem hjem eller et eller andet. Okay. Okay, vi går herover. Stop nu. Stop nu. Stop nu, mand! Så for delen. This is it. De sidste hjerneceller, jeg har tilbage, har jeg tænkt mig at bruge på det her game her, åbenbart. De sidste hjerneceller, jeg har tilbage, den bruger jeg på det, den her final her. Og så har jeg ikke mere i mig. Jeg er blevet tømt for tro på menneskeheden. Okay, kæft, jeg ramte mange af der. 0 af dem røg ud. Super. Okay. Oh my. For helvede, der er gang i den. Jeg tror, jeg skifter lige området her. Fordi der er godt nok mange derovre. Og det er som om, de alle sammen bare... Oh my god. Oh my god.
Jeg var lige ved at hoppe ud over der. Smukt. Så er der ham der. Han vil stå og boks, mand. Hvad vil han? Han vil legit bare stå og boks. Super. Oh my god. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg er her bare. Altså, på det her tidspunkt, der er jeg her bare. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg er her bare. Hvordan kan der ikke være flere, der er røget ud? Okay. Bruh. Guys, jeg gider ikke engang sige det. Jeg magter ikke at sige det. Jeg har ikke luft nok i mine lunger til at få det ud over læberne, men det er noget med en finale, så må I fucking ringe sig. God fucking damn it. Jeg spiller mod en tryharder her. Are you shitting me? Bro. Jeg er med. Slap nu af. Hvordan er der kun én eliminated? Begynd nu at dø, mand. Hvordan kan der... Wow. Det her, altså nu kan ikke mere, ja. Nu stopper vi, det her, jeg kan ikke mere, det er sidste finale, nu har jeg spillet mig til en finale igen, det tog mig halvanden sommerferie. Nu må videoen stopper nu. Jeg vil skide på, hvad der sker her, videoen stopper nu. Der sker to ting, der er to scenarier. A, jeg vinder. B, jeg går mentalt altså ned, jeg får et sammenbrud, og kan aldrig tænde min PlayStation igen. Det er en af de to scenarier, der sker, og jeg kan ikke mere nu. Nu er det slut. Det er et win, eller et mentalt sammenbrud. Altså, det kan ikke være noget... Det kan ikke være noget imellem dem. Det er en af delene. It's one or the other. Der er Tobias og Rahim med cowboyhatten, okay? Spændende. De går efter mig allerede. De føler sig troet. Det er fair. Here we go. Jeg er i full focus mode. Det er det eneste, jeg kan sige. Fuld fokus mode, det er det eneste, jeg kan sige. Fuld fokus mode her. Der er nærmest ingen, der er blevet eliminated, hvilket er skræmmende. Skræmmende, sagde jeg. Okay, spændende. Okay, wow! Wow, det går amok nu. Lige pludselig er der 5 eliminated. Han tankede den der for mig. Tak skal han have. Kan jeg tage den der derovre? Jeg er lige i live. Jeg er i live. Oh my god. Eliminated! Ej, så lander han kraftedeme på platformen. Det kan man jo ikke. Hvordan kan han være så møgheldig? Wow! Oh, han er eliminated. Nej, han er i live! Okay, den sprang godt nok tidligt, den der. Hans gulv forsvinder over ham. Han hopper. Mit gulv forsvinder. Jeg kan intet gøre. Mit gulv er væk. Woo!
Oh my god, de er så heldige. Jeg dropper drømmeboller på dem. Oh my god. Det der, det havde jeg ikke lige regnet med. Oh my god. Hvad laver han? Nej!